Altså YouTube. Den her video her, den er sammen med 2000, og det er inde på CubeCraft, og vi spiller survival games sammen. Og nu må vi godt slå hinanden, og det er bare ikke godt. Og hvor gik du hen? Jeg gik ned til huset. Jeg er på vej. Jeg har et træsværd. Ja, okay. Jeg har et sten. Hey, er du stadig derinde i startrummet? Nej, jeg løb bag ved dig. Løber du bag ved mig? Nej, jeg løb bag ved dig ind til det der tårn der, og så blev du væk. Okay, jeg kommer også ind til tårnet. Ja, bare kom op i toppen af det. Jeg er oppe i toppen. Af tårnet? Så vent der, jeg kommer derop. Kan du godt se et navnskilt? Ja, der er du. Kom. Jeg skal være ned nu, jeg kommer. Sådan. Ja, Jeg er nede. har du en? Jeg er nede, der står oppe. Har du kigget i kisten? Ja, det har jeg. Det var der, jeg fik en træsværd. Okay, kom. Jeg har også et guldæble. Og Ja. et glasøje. Ja, ja. Nej, en enderpearl, som det helt rigtigt hedder. En Ja, ja. enderpearl er bare for et glasøje. Og det kunne være, at jeg skulle huske at starte tiden. 2 sekunder, så jeg skal lige starte tiden. Ej, er YouTube-videoen ikke gået i gang endnu? Jo, men det var mig, der glemte at starte tid, så jeg giver den 5 minutter. Hvor er du? Og du er der. Jeg kan godt se dig. Okay, jeg render lige lidt videre og går hen og tager en kiste, der er herhen. Ja. Hvis der er nogen... Okay, jeg har ikke noget glasøje. Men hvis der er noget... Jeg var lige ved at få et glasøje, men det kan vi se på videoen. Der var bare en rustning. Der var bare lige en hjelm i. Jamen, det havde jeg allerede fået. Jeg har også bukser på. Ja, det er da altid noget. Du skal ikke ind og skide den her gang, det har vi ikke tid til. Jeg vil gerne kigge i kisten også. Inden du kigger. Okay. Jeg kigger også lige, jeg nåede ikke lige rigtig lige. Okay. Jeg tager et træsværd. Jeg tager en træs. Så tager jeg bare det hele. Ja. Og Christoffer, vi skal ind og i bad. Ej, det her, jeg har altså ikke tid til at sidde og se på, at du skider. Sådan, det røg lidt. Jeg kan også sige boost på. Ja, du når det hele. Kom nu, kom. Der stopper, det her, det skal jo lige se, det er så griner. Kommer lige ind i huset. Da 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 da. Ja, jeg ved godt, kom nu. Vi skal videre. Jeg har lige fået en bog. Nå, hvor fedt. Åh. Der står ikke noget i den. Nej. Jeg skal kalde den her for Survival Game Sten 2000 episode 1. Kommer du? Ja, kom, jeg skal lige se. Tog du kisten? Ja, jeg lå lige være noget til dig. Jeg fandt så en anden kiste, end den der træt til. Gik du op en trappe, eller gik du videre? Jeg gik videre af den der sti, hvor der er de der små sten, hvor man lige kan se. Jeg kan ikke finde dig. Nej, jeg kommer lige tilbage. Det er du. Alex, bag dig. Ja, der. Christoffer, vi har de samme sko på. Ja, det ved jeg godt. Kom, vi går ind ad den her sti. Nu er vi væk igen. Nej, bare kom op ad trappen. Det var fordi søvn den lægge lige. Ja, det ved jeg godt. Og så blev det lige væk. Bare følg stien 100%. Så kig lige her på. Da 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 da. Ja, det ved jeg godt. Ja, den lader jeg bare blive hængende. Den gider jeg ikke. Så. Du gik op. Jeg har en trøje på. Jeg har en trøje nu. Jeg ved lige, hvor vi skal hen og kigge. Der er et navnskilt den her vej. Ja, jeg kan også godt se det. Kommer du? Ja. Vi overmander ham. Ved mindre at vi ser, at han har diger på, så løber vi hen, så løber vi væk som bange hunde. Nej, så er det nogen søde. Kom nu! Jeg er lige bag ved dig.
Hvordan fuck Nej, vi kan ikke komme videre. Christoffer? Woohoo! Nej. Jeg kommer. Bare gå ned og nakke ham. Ja, dig. Jeg fik ham. Fedt. Og han havde... Oh my Ja. god, der kommer 2 hen imod os. Alex, begynd at løbe den anden vej. Nej, jeg vil op og slås. Jeg kan lide at slås. Nej. Yes, jeg fik den ene. Hvem var det, der vandt 4 kampe i dag? Det var han fra Køge af. Jeg har lige vundet over, jeg vandt lige over alle sammen. Ja, det ville nok også have hjulpet, hvis ikke jeg var faldet ned for broen 15 gange. Jeg var godt nok heldig, det synes du ikke også skal stoppe. Jo, der er kun dig og en eller anden af den tilbage. Ja. Vi ses YouTube. Hej hej.